Goddag. Velkommen til Warcraft 3. Det her det er Warcraft 3 Reforged, det er det spil, som jeg har spillet. En af mine mest spillede spil, en af de bedste spil nogensinde. Selvfølgelig er det lige så godt i dag, som det har været dengang. Det er kommet ud her den 28. Det er 2 dage siden kom det ud. Der var nogle box, men nu er det ude. Rank og sådan noget er ikke ude, men gutter, jeg har spillet 4-5 spil. Jeg har ikke optaget nu, men jeg tænker, jeg har spillet lidt mere Human, Orc, Nightelf. Nu tager vi et Undead 1-mod-1 game. Jeg er ikke den bedste, men jeg har noget erfaring i spillet. Lad os se, hvordan den første Undead game går. Lad os prøve det, gutter. Der er 4 racer i spillet. Hvis man ikke ved noget af spillet, jamen, så skal vi nok fortælle jer lidt om det. Man starter. Det er real-time strategy game. Man starter med 5 arbejdere, så skal man så bygge nogle heroes og nogle baser osv. Nu spiller vi Undead, og min plan er at tage Death Knight, Arthas Death Knight, som start hero, og så lave en masse fiends. De er ranged monster, så få noget XP, og så dræbe ham lynhurtigt. Det er planen. Lad os se, hvordan det går, gutter. Jeg er rusten, jeg er ikke den bedste til RTS, men det her spil har jeg fandme spillet meget. Det er en af de muligheder, vi kan spille på streamen. Jeg er lidt træt af FIFA lige nu, så måske er det det, der sker. Vi spiller, jeg kan optage hele spillet. Let's play, lad os se. Vi kan opnå nogle forskellige Warcraft 3-spil, så må vi se, men folk tager imod den. Jeg elsker Warcraft 3, gutter. Jeg ligesom alle spil, jeg ikke tre har, men jeg hygger lidt, du ved, ikke? Warcraft 3, gutter, vi er i gang. Vi er i gang. Vi starter med 3 emulites her. Så har vi en goal her. Vi skal farme noget guld. Farme noget guld her. Vi starter med 3 gutter her. Det skal være 5. Og jeg skal faktisk bygge her med samme altar. Og så skal jeg også have en supply. Er der ikke en supply halløj her? The damned stand ready. Cigarette. I will be done. I cannot summon there. Sådan der. Vi har en cigarette. Sådan der. Oh, lækker. Han skriver til mig. Good luck, have fun. Det skriver vi også lige. Vi summer. En fuld cigarette. Så skal vi se, hvad skal jeg sætte for nogle goals her? Ikke graveyard. Krypt. Ja, vi skal have en krypt, gutter. I will be done. Vi skal have en krypt. Jeg har det lækker nu, hvor det er fattet ikke. Hvor det spiller lækker. Så, vi skal have 5 arbejder, og det har vi her. Vi står bare og hygger på den guldmine her. Guld og træ, det man skal bruge. Jeg ved ikke, hvor meget folk kender Warcraft 3, men de fleste spiller nok Dota og sådan noget. Det er sgu ikke rigtigt til. Lad os lige lave en Cigarette til her. Vi skal lave en masse fiends, og han kan spawne det her map, hvor nu han kan spawne hende. Det kan jeg faktisk ikke huske. Det er jo ikke, hvor han kan spawne. Det kan faktisk også være, at det er en nyt map. Okay, vi skal have Arthas. Den er den med sammen. Og vi skal lige ud og scoute snart for ham. Jeg synes ikke, så meget jeg kan gøre lige nu. Jeg var lidt langsom på krypten. Skal jeg have en graveyard? Vi tager bare en graveyard med. Vi venter på Arthas, og så skal vi lave nogle gode goals her, så får noget mere træ. Så skal vi bare spamme fiends. Så skal vi ud og have noget XP. Lige snart heroen kommer ud, det er vigtigt, at du laver heroen så hurtigt som muligt, så du får en masse XP på heroen. Du kan faktisk tage et krybel over, det er faktisk lækkert. Summoning is complete. Det er nogle goals her. De er masser, der arbejder, der farmer træ, men det gør de ikke hos Undead. Lige snart, at Arthas kommer ud her. Fint, så skal man have graveyard, så det er perfekt. Og så om jeg måske skal have en til kryb. Lad os lige se, der er sådan en skal have en shop her også. Jeg skal have en relic her. Yes, det er det her. Arthas er ude. Nu skal jeg ud og scout. Arthas har startet med Death Coil. Det er den vigtigste. Den kan heal dine mænd og damage de andre mænd. Og så skal du gå op i aura base og så få movement og regen. Og den er raised. Den er lækker, den her. Okay. Kører nogle goals. Jeg skal faktisk ud og... Det er faktisk ikke så godt, at jeg scouter her. Det er, jeg scouter med en goal eller faktisk en acolyte i stedet for det her. Det er ikke så smart. Vi ser, om han er herovre. Han er ikke der. Okay. Jeg ved ikke, hvor han er. Så vi skal have en kryb mere. More gold is required. Jeg kan huske, om man skal bruge 2 eller 1 kryb. Det er over der. Nu har vi fået bare en til. Det kan jeg lige have skidt. Han er heller ikke der. Og jeg er bagud på XP allerede, fordi jeg scouter her, ikke? Og det skulle jeg nok ikke have gjort. Men det er ikke noget at gøre ved, gutter. Vi ser, hvad der sker. Okay, hernede... han er hernede, okay. Fint nok. Så kan vi se, hvad der sker her. Jeg skal bygge noget angående her. Ikke så godt. Death Coil direkte på den. Han er Demon Hunter.
Jeg skal spille en wish mere, så skal jeg til at prøve tilbage. Jeg fik to wish. Det var ikke det, var ikke det værd. Det var ikke det værd, godt. Men fordi den her teleport her, som jeg har, den sacrifice, den skal vi ikke have. Blight, vi skal have. Åh, skal den lægge den her. Ved du hvad, lad mig gå ud og XP gå der med sammen. Så det var, jeg skulle bare lige finde ud af, hvor han var. Jeg skulle lige harasse lidt. Summoning is complete. Og kan jeg have den her? Det kan jeg godt, den kan jeg godt klare. Man skal ud og have XP så hurtigt som muligt, hvor det skulle ligge. Sådan. Og lige upgrader i weapon på de her ryste her hurtigt. Let battle draw. Hvis den dør, så griner nej, gutter. Det er det værste, der kan ske. Jeg er så dårlig i det spil her. Nej, gutter. Det er det værste, der kan ske. Det er faktisk det værste, der kan ske. Så skal jeg faktisk lige lave den her. Gutter. Jeg er helt baby. Gutter. Jeg er lort. Men vi spiller på spil her, og det skete også for mig i går. Jeg spillede over. Der skete også for mig, jeg lige døde. Så også i lang tid spillet, gutter. Men ved du hvad? Det er kun godt. Fordi at min spillet går så langsomt, så det er kun godt at se, at jeg fucker op. Det er ikke så godt det her, gutter. Ja, han er sikkert allerede level 3. Han er sikkert allerede level 3, gutter. Det er faktisk skidt. Rigtig, rigtig skidt. Nå! Lad os... Wow! Det her er min baby, hun er... Min baby, hun er fuld baby. Nå. Ved. Man skal selvfølgelig aldrig nogensinde dø. Jeg tænker lige med de her skeletter her i stedet for. Den her warden, der gør det. Man skal selvfølgelig aldrig nogensinde dø, gutter. Det giver sig selv. Det skal du selvfølgelig aldrig gøre. Du skal selvfølgelig aldrig dø på sådan en mobster. Det er jo helt smart. Det skal man selvfølgelig ikke. For the Lich King. Du kan ikke gøre så meget andet, bare lave catch-up XP. Summoning is complete. Jeg kan ikke gøre så meget andet. Så ja, det er fint, gutter. Jeg taber nok det game her. Selvfølgelig er det ikke slut endnu. Men det er ikke hero dør til creeps. Det er ikke det ske. Det er en katastrofe. Det er min katastrofe. Sådan der. Unhold over, gutter. Mere movement speed til min til alle mine gutter. Mere movement speed. Det er rigtig lækkert. Lad mig lige få en tur af de her træmisser herude. Men, skal jeg upgrade her? Jeg skal upgrade. Det vil jeg svare for en masse eksperiment. Den blev sygt. Jeg klarer det. Nu må vi se. Må han ikke jeg klarer det. Fokus lige står her, inden vi tager en dobbelt slår. Nu ser vi, hvad han laver her. Han har en masse arches. Mange arches. Ride or die. Jeg synes, at det er rimelig gode med mine fiende, så det kan jeg godt. Hvor døde min gode her? Jeg hylder den lige. Skal jeg se dø her, eller ikke godt tænke der? Månen dø her. Mana-stealing, okay, det er lækkert. Godt at se. Sådan der. Skal vi lige have den her over her. Og farmer 3, i stedet for. Sådan her, vi har tre fiends, det er ikke så meget. Han havde... Så er det vigtigt, at man ikke får mere end 50 units. Fordi så får du mindre gold. Så ser vi income her. Jeg kan ikke huske, hvor det er. Herop. Hvis man får over 50, så får du mindre gold. Per mark. Skal vi bage dem her noget? Så er det godt. Gerne med XP. Man kan højst level op til level 5. Bare på normal creeps her. Kan vi hive den lidt op her? Eller lidt? Ja. Lige der måtte her. Skal vi have en nummer 2 her lige nu her lidt. Det er lækkert. Jeg skal have sådan nogle statuer, der kan hive mig. De er fucking gode, men der skal vi have. Det tager lang tid der game her. Fordi han er mega, han sidder bare i basen. Ikke så kunne jeg skal ikke gå over level 50. Tror ikke jeg går over 50 fuld lige nu. Det tror ikke det gør. Jeg skal lige købe en Town Hall her, den kan jeg købe nu.
det, hvis jeg dør der. Det, hvis jeg dør, så tager jeg spillet først. Så lige lave tårn også. Hvis han nu er en gang. Upgrade complete. Så lige tager ombord sådan der. Så kan vi fortsætte. Så skal vi se, hvad vi har her. Hvor Where shall my blood be spilled? Det hedder Temple of the Dan Necromancers. Obsidian statue, skal vi have. Thy will be done. Vi skal herover. Jeg må herover godt klar. Jeg vil faktisk gerne lige scoute, at man har en anden base. Det synes jeg er ret vigtigt, at han ikke får lov til. Jeg tager en expansion lige nu. Okay, de gør rigtig godt. De gør nok rigtig ondt, dem her. De gør nok rigtig ondt. Det må vi se, om vi kan klare. Det skal i hvert fald være healet bedre, men det må vi gøre. Nå, okay, det er godt fandme masse. Jeg vil også ikke lige heal lige. Dør her. Vi skal have web. Okay, vi skal have en ny hero, og vi tager Lich. Lich er den helt standard combo, du laver. Der koster en statue, den koster sikkert mere. Summon more ziggurats. Okay. I can not summon the master. Så må vi summon det. Vi gør det. Faktisk, ved du hvad, jeg tager faktisk lige en sted for hero. Det er lidt, jeg synes. Research complete. Jeg fik level 4. Og jeg må lige gå ned og scout igen, fordi jeg er sikker på, at han har en base. Lad mig lige gå herned, og så kan vi tage den her op efter. Skal faktisk også bore på ham. Det er sådan, han kommer over og angriber nogle gutter, og det er faktisk en fast råd. Jeg er faktisk ikke klar. Jeg er klar, når den her kommer, så er jeg klar. Ja. Det er faktisk skidt det her. Så han kommer over og angriber nogen. Så får vi lige healet lidt her. Den healer den her statue her, den er fucking broken. Summoning is complete. Får lige burrow os. Normalt så angriber de, mens de kører expansion, for forfærdeligt. Nu er vi næsten klar her. Lad mig lige få den næste også med. Den bliver bare ved med healet, den er fucking broken. Upgrade complete. Vi skal jo tage os på den. Lige resten, for at give mig noget mere mana. Black Citadel. Kan vi have nogle drager. Okay. Så nu har vi den. Nu er vi klar til at gå ud. Den kører healing, den her. Jeg ved ikke, hvor god idé det er, det her, han laver her. Den hedder lige min base. Så de kan den der. Det er rigtig dumt, han laver det her. Okay, den kan jeg ikke lave. Vi loader den her, drager den ned. Vi kan have noget her. Jeg kender altså ikke noget af det her, han gør ikke. Jeg skal have nogle gargoyles. Okay. Jamen lige gå herover. Det var kæmpe win for mig det her, det var rigtig dumt han angreb. Jeg tager faktisk den her i stedet for, afrejse den for, det skulle jeg ikke gjort. Men, det er meget, så skal vi have en ny base, nemlig kutter. Det er meget godt at gøre det, men... Fuck det, vi skal lige herover og få den her base ned. Og så skal vi lave en lich her. Skal lige have den her ned her, sådan der. Sådan der, så se, nu fik jeg den ned, fordi mine fiends her, de er lækre. Det er perfekt, det der. Så skal vi have lidt sådan her. 200 og jeg tror lige nogle gargoyles. Fordi at de har samme upgrades. Det synes jeg er ret lækkert. Og så kan vi lave en ny acolyte. Og sætte den herover, så er jeg klar til at bygge min base. Jeg er klar til at sætte min base, og så skal vi ned og scout, om han har en ny base nu. For nu er level 5, så kan jeg ikke gå ind og dræbe de der mobs, som vi så, de her creeps.
Jamen, den kan ikke lave mere. Men jeg kan godt lave den, men hvad hedder det? Jeg får ikke mere XP for dem, i hvert fald på min main hero. Selvfølgelig på min anden hero, der kan man godt få. Jeg tror også, at Gargoyle skal være gruppe 2. Man kan ikke have uendelig gruppe 1. Det tror jeg, at jeg ved, jeg skal have en over her. Jeg husker. Det er GG's, det her. Han siger jo, at det er, at vi gerne vil have en expansion, så kan jeg lave en ny expansion. Hvad koster den at lave det? Hvad hedder den egentlig nu? Skal jeg have en ny kroppe? Det kan man ikke, hvis man hvad hedder den egentlig? Goldmine. Vi skal godt lave en ny kroppe, det er også. Vi har med 900 gange bag hans expansion. Our forces are under attack. Ja. Det er en gold mine her. Okay, så kommer han igen. Hvornår han kan det her? Han går ofte med hero her. Okay. Jamen lige tage på tilbage-tog her. Skal der gå mig der? Hvor skal den? Sådan er godt. Jamen lige gå tilbage på mit creep her. Den fik han, den får han, den giver ham. Den giver ham den der gutter. Den får han lov til at få den der. Vi dræber den her, hvis jeg kan. Så går vi til ham. Ja. Jeg tror ikke, han har andre baser. Jeg gider ikke scout det. The damned stand ready. Jeg gider sådan set ikke scout andre baser her. Ja, nu får jeg det hele fuld op her. Den er stadig fuld mana. Den healer den ikke den ene? Jeg ved ikke, healer den anden her mana. Godt nok. Nu er det, vi skal her. Stage. Eller også transform og destroy de syge. I wish only to serve. Kan vi summon to cigarettes her? More gold is required. My life for Nazul. Jeg skal lige scout dem i den her. Se hvad han har her.
Okay. Han er kun level 3 her. Han siger jo, at 2 gange level 3. Så det er ikke så godt for ham. Det er faktisk ret skidt. My life for Nezu, thy will be done. Det er faktisk virkelig skidt for ham. Og det går ikke over 50. Igen. Rundt til. Jeg kunne godt gå ud og creep lidt. Jeg kunne godt gå ud og creep lidt, men det gør jeg ikke lige. Our gold mine is nearly empty. Han prøver at skrabe min vase her. Summoning is complete. Upgrade complete. Base, hvor man. Det er fint. Jeg går herover, så lader vi Arthas blive herop. Sådan så at lækkerheden er her. Vi faktisk skal faktisk opgrade det gode lidt her. I krypten her, tror jeg, så vil jeg change begge gode friends, og så bare spam det her. Og gå ind i de gutter her. Upgrade complete. Sådan der, nu skal jeg creep. Hvis jeg tager min dead knight med herovre, så går det galt. Fordi han er level 5, og så leecher han XP'en. Så det skal vi helst ikke gøre. Skal vi lige tage nogle dør her? Lying bidding. It is destined. Chilling. Fast lige tage ham med herover. Research complete. Det er lang game, der går det lang game, men det her spil, det kan vi altid chille med. Det er lidt at bygge en masse af de her goals her. Jeg ved ikke, Abominations, kan jeg lave en af dem? Jeg laver to af dem, faktisk. Så jeg går fuld melde nu, tror jeg. Jeg går fuld melde, nu skal vi se, hvad han har. Ja, nu går vi fuld melde her. Så går vi op og dræber det her. Feel my wrath. Fuck, jeg tager ikke. Hold bare Arthas med her. Fuck. Mig, der lige er min af det der. Okay, jeg dør. Okay, jeg dør her. Jeg tror, at vi dør her. Arthas, han skår ikke med creeps her. Det må han jo ikke gøre. Okay, det er 6, det er 6. Fyren, anime death. Ja da, jeg har styr på den her, tror jeg. Nu får min goals, det er vigtigt. Jeg var amazing til os. Det har styr på det her, jeg har styr på det her. Hvor er der? Hej. Hvad har styr på det, Bruno? Hvad er det, jeg bunder nu? Nu kan man ikke gå ind. Hvad er det, jeg bunder nu? By Nair Sul! Jeg har fundet ud af, at jeg bunder nu. Han er jo skide. Det er perfekt. My life for Nair Sul. Jeg er fire gode skridt derovre. Og han er ånden, det har med sig, det kan jeg faktisk lige træne på. Ånden er hero der. Okay, herovre, der skal jeg faktisk have to statuer. Okay, fint. Det fik han ikke rigtig noget af, han dræbte et tårn her. Her med at opgradere lidt lækkerhed her. Så det er rigtig godt. Nu er vi der. Bare have to mere, så kan vi angribe dernede. I wish only to serve. Og hvad er vi gang med at træne her? Skal vi cancel en af dem, så kan vi lave gold mine her. I bow to your will. Det er langt egentlig det her. Går det 24 minutter, 25 minutter eller noget?
Ja, jeg skal lige have en statue her. More gold is required. Og en til. Det er altså bare helt galt. Direct me. Med 4 på den der. Ej, jeg har faktisk ikke travlt. Our forces are under attack. Jeg går faktisk herop. Jeg har det faktisk okay her. Så jeg har bare ikke op min tårn i stedet for. Oh fuck, så går han herover. Okay, nå. Mit taløj burde være bedre end hans. Min her burde være ham, men bedre end hans, ikke? Burde den i hvert fald være, vil jeg sige. Must be research complete. Jeg får upgrade en hel masse her, så jeg klarer slet ikke over noget. Sådan der. Og den tager mana. Den står helt op her. Kan du se. Så spørgsmålet er, om han har flere baser, vi skal skrave det. Det kan godt være, han har det. Nu vil vi se ham, hvad han siger her. Jeg får lige taget en ny base her. Så det er rigtig godt. Yours to command. Eller, hvor var shoppen henne? Det var derovre. Der går vi lige. Jeg skal lige over have sådan en score of healing. Summoning is complete. Jeg skal lige have score of healing. Where shall my blood be spilled? Så vi går ind i næste kamp her. Man kan også have 3 heroes, men jeg har kun en endnu. Ring of protection. Nå, den shoppen var ikke der. Hvor var shoppen? Det var der. Our forces are under attack. Nu skal vi ikke dø den der. Nej, jeg vil skabe den. Døden. Can I help you? Du ved ikke, det var godt fyr. Jeg tror, den dør faktisk. Ej, nede. Nå. Men, nu har jeg en score healing, så må den ikke være klar. Lad mig skaffe nogle flere abominations her. De er rimelig strong i missen. Skal vi se, hvor han er, gutter? Kan vi altså ikke vende hele dagen på ham her svinet her. Nu skal vi altså i gang. Prøv at dræbe hans hero her med sammen. Inden han har en tæt hård på døren. Det er godt. Prøv at hylde for hele min hold. Alle mine gutter. Gør det en nødder på de her artikker her. Jeg er færdig godt. Det er jo de offensive GG, det skal man normalt ikke gøre, men jeg har aldrig at gøre det. Offensive GG. Det er på tjekke her. Our forces are under attack. Det er en masse af de her. Det er særligt, nærmest at bruge dem her. Næsten rolig. Jeg skal lave her, hvad hed den? Sacrifice, skal vi lave en pony art bagefter. Jeg vil lige gå op, vi skal her. Okay, så har jeg ikke den her. Kan vi lige den her skid her? Giga. Den giver ikke op, gutter. Our forces are under attack. Den giver ikke op. Gør ikke. Summon is complete. Vi skal faktisk have en ny statue her. Cancel den der. Ja. Det er nok. Sæt på den. Der. Så kan han detonate sin waste for at fjerne mere mana, hvis han har lyst til det. Ikke. Vi skal faktisk have to sekunder til 3 her over lidt. Oh.
Der skal vi simpelthen med flere baser. More gold is required. Skal der bone jeg har her? Only to serve. I cannot summon there. Jeg tror ikke, han har en klap. Han har ikke flere baser. Okay, så er der nu herovre. Så er det lige hurtigt. Bust på den der. Så bliver den lidt tilbage, så kan jeg ikke gøre noget. Healer den her. Det kan mis. Han er ved at skide gutter. Han er færdig som forsanger. Det var Mason, tager den lidt tilbage, så han ikke dør. Healer den. Han har fuld aura. Det er lige gutter, han er ved. Han er færdig som Nisatis. So be it. Nu kan vi bare være lige i basen. Han har intet tilbage. Han har sin hero her tilbage. Faktisk ret lækker den her Tom Arthas, hvis jeg husker rigtigt. Samme Dead Knight. Okay. Boneyard. Næsten færdig. Jeg kan selvfølgelig ikke bare med, hvis jeg simpelthen forstår om det. Det gør han sjovt også her. Gik ind over. Han er ikke mere tilbage endnu. Kadish, han lige var nu. Godt lavet, gutter. Sikker sejr, faktisk. Jeg var slet ikke i fare, selvom vi var døde i starten. GG. Desværre er det ikke rank, gutter. Men rank, det kommer snart, og så skal vi nok spille en masse Warcraft 3. Warcraft 3 er altid noget, jeg kan spille. Du ser, jeg er jo ikke den bedste, men heller ikke den værste. GG, gutter. Godt lavet. Jeg dræbte 5 heroes, han dræbte 0 af mine. Så det var en sikker sejr. Bare en halv time cirka. Så GG, gutter. Kunne tænke jer at se flere Warcraft, Warcraft 3 gameplay? Jeg er ikke så meget til det der custom games, jeg ved godt, at nogen elsker custom games, Tower Defense og sådan noget der. Det er ikke så meget til. Kunne tænke jer at se mere Warcraft? Hvis I kunne det, jamen så sig lige til. Fordi jeg kommer tilbage 5 dage, og det er godt, at vi kører noget Variety, vi kører lidt FIFA, måske kører vi bare Weekend League'en, så går vi måske over World Warcraft 3, Fortnite. Hvad vil I gerne se? Jeg har faktisk en 3-4 games, som jeg godt kan køre fuldtid, jeg godt kan Fortnite fuldtid. Jeg kan også spille 3 fuldtid, jeg kan også spille WoW fuldtid, jeg kan også spille 4 fuldtid, så det er faktisk 4 games, ikke? Fortnite, WoW, Warcraft 3, FIFA. Så det er 4 spil, ikke? Fortnite. Jo, 4 spil, jeg faktisk godt vil køre fuldtid nu. Hvad kunne du godt tænke dig at se? Skriv lige din mening. Og spiller du selv Warcraft, skriv lige et eller andet, ikke? Skriv, hvad fanden du synes. Husk at like videoen, fordi jeg godt kan lide os. 5 dage tilbage, gutter. 5 dage tilbage, så er vi tilbage på Twitch. Ses på gang.